jeg ses ved at gå amok over drenge, der tror, at de kan nedværdige kvinder og piger, ligesom de har lyst til inde på nettet. Jeg har oplevet fyre, som noget af det første spørger mig, om jeg ikke vil sende nudes eller frække billeder. Så sent som i dag skriver jeg med en, og han spørger så, om jeg ikke vil sende et billede af mig selv. Og jeg sender så et helt almindeligt billede, hvor jeg er fuldt påklædt. Og så skriver han, du har for meget tøj på. Vis mig, hvad du har. Altså. Amen.